vi på mission, som de går for rummet hører EaggerStunn i radioen. Når de cirkler rundt om jorden, satellit i rotation, gennem sfæren ned og finde hybridernes position. Ingen der kan følge den her perfekte kombination, ingen der kan måle farten, hurtig acceleration. Moderskibet venter, beamer os op i information, rundt om månen svæver frit, slet ingen gravitation. Halv mand, halv fantastisk galaktiske sensation, store øjne, dråbe formet hud og holder mikrofon. Spytter rim, flytter bølger, tjekker alles reaktion. Ned på knæ, fold i hænder, vi starter religion. Du er mig, jeg er dig, en identifikation. Når vi fletter hænder, mærker vi den tætte relation. Telepati, ingen krig, slet ikke en diskussion. Tænker ikke på moneter, behold din million. Rejser til alle planeter på den negative ion. Møder transparente væsener, de elsker vores produktion. EaggerStunn ude i rummet, men vi samler den her nation. WikiLeaks får vores fil og spreder vores information. En blod, et flag, en civilisation. En ægger, en stund, en illumination. En blod, et flag, en civilisation. En ægger, en stund, en illumination. Pas på, de kommer nu. Sæt dig nakke, nakker, de kommer nu. Pas på, kig ud af vindu. EaggerStunn i en UFO kommer nærmere nu. Pas på, de kommer nu. Hvor du drømmer, men det passer, og de er her nu. Pas på, kig ud af vindu. Det er EaggerStunn i en UFO, og vi lander nu. Okay, så når du kigger op og ser, kommer ned og kidnapper. Lad os sige god. Sæt dig til, tage klop og lær. U.F.O. For de kommer dissekere. Abdomino. Efterlad og cirkler her. På vej til Beluto. Plus du ved, du risikerer. End op i Colorado. Hvis du var teleporter. Din egen risiko. Opløser atomer. På vej til Mexico. Hvad var det, der skete? Hvad var det, de så? Var det en solplet? Eller var det bare de grå? Vi er jo helt alene. Ingen andre her. Læser på Uni, så det er fandme, jeg ved lidt mere. Hvorfor lyver de? Sig mig, hvad bygger de? Har NASA virkelig UFO, som de flyver i? Hvorfor gemmer de det? De gemmer ingenting. Hvad med plads med pistolen, der nakket Kennedy? 20 etager under testgrunden, kilometer med. Tusindvis af børn med ledninger, de klar til at sende afsted. Verdensorden, Illuminati, du ser det på deres ring. Ritualet med Lucifer, som de alle står omkring. Pyramider på Mars, og på Yankee Dollars. Sydamerika, Asien, Afrika og Sahara. På grund af svampen du tog. Vil gerne æde nogle flere. Sidde og lade harm begro. Øjnene rettet mod loftet. Begge to. Underlig skygger du er lammet. Og nu kan du kun glo. Det skulle da kun så noget der sker i flim på TV2. Stemmer ind i hovedet. Siger til dig, tag det med ro. Vi sætter dig tilbage på jorden i dit scenario. Vi er på vej derned. UFO lander nu. Pas på, de kommer nu. Sæt dig nakke nakker. De kommer nu. Pas på, kig ud af vinduet. EaggerStunn i en UFO kommer nærmere nu. Pas på, de kommer nu. Tror du drømmer, men det passer, og de er her nu. Pas på, kig ud af vinduet. Det er EaggerStunn i en UFO, og vi lander nu. Pas på, de kommer nu. Laver brandemærker, de kommer nu. Pas på, kig ud af vinduet. EaggerStunn i en UFO kommer nærmere nu. Pas på, de kommer nu. Tror du drømmer, men det passer, og de er her nu.